Yes. Vi vil gerne lave et bevis for eksistens af entydighed, og vi vil tage eksistens. Og vores sætning er f af x er n over 1 plus c gange e i a mx. Og det vi godt vil bevise, det er, at det her er en løsning, og dernæst at løsningen passer. Det vi første vil gøre, det er at differentiere f af x. Det ser sådan her. Det giver så tager vi vores tæller differentieret, som er en konstant, der giver 0, ganget med nævneren ikke differentieret, som blot er det her, 1 plus c gange e minus a x'ene, som vi derefter minuser med vores tæller ikke differentieret, som bare giver n, ganget med nævneren differentieret. Og der bruger vi den der k i ekstra regel, altså brøkregel, hvor vi tager minus am ned foran. Så står der minus am e i minus amx. Og så nede i tælleren, nej, i nævneren, der skriver vi nævneren i anden. Sådan der. Og dertil så vil vi gange ind i parenteser. Og der sker det, at når vi ganger 0 ind i den her parentes, så går den ud. Sådan der. Når vi ganger n ind i den her parentes, så får vi hernede. Så får vi a gange m i anden, fordi der står 2 m'er. Det ganger vi så med e i minus a mx. Ned i brøken får vi det, der stadig står her. 1 plus c gange e minus a mx'ene i anden. Dertil splitter vi brøken op, sådan at vi tager det ene af m'erne, og det her ned i en af dem, og resten i en anden. Det ser sådan her ud. Og ja, og det ganger vi med. Yes. Det vi så har gjort her, det er, at vi har taget den her, så har vi sat ind på begge steder, og så har vi taget n'et og delt op, så det både er her og her. Hvorfor vi kan se, at det, der står her, det er vores funktion heroppe. Så den her, den kan vi egentlig bare kalde f af x. Yes, vil du fortsætte? Ja. Da vi ved, at det her det er f af x, så vil vi gerne... Nej, det er ikke rigtigt, Christian. Jeg tror, jeg skulle gøre det. Det er det ikke. Så lad os prøve at rette det. Prøv at se her, ikke? Vi har glemt at minus og plus, og vi har glemt minus og plus. Nej, ikke endnu. Prøv at se her. Der skal stå am, og her skal der stå gange cm, gange e, bla bla bla. Og hernede, så skulle vi i stedet for at sige det der, så skulle vi sige gange 1 plus c gange e i minus amx. Sådan der, altså de gange med hinanden. Og for så har vi så vores her bum. Sådan der.
vi så vores m divideret med 1 plus c gange e i minus x. Det vil så svare til vores f af x. Hvis vi så piller a ned, så hedder det a gange f af x gange, så har vi så s m gange e i minus am x tilbage, divideret med den ene, eller den vi så har tilbage her, 1 plus c gange e i minus am x. Og det skal plus og minus, det der gode idé. Nå ja, så får vi den gode idé, at vi siger plus og minus m, plus m minus m, og det står. Yes. Det her spiller den op i 2 brygger, ikke? Jo. Det her spiller den op i 2 brygger, ja. Godt. Så det her, det kommer til at give først vores a gange f af x. Ja. A gange f af x. Du må meget gerne supplere, hvis du har eller andet. Ja, men jeg skal bare lige have. Hvad siger du? Nej, her, så vi kan dele bryggen om og deroppe. Yes. Og så tager vi først vores det her nederste sammen med et af f'erne. A af x'ene. Og dertil tager vi resten, som vi ganger med, hvor vi kan se, at vi har taget et m herover. Det der er tilbage, så er cn gange minus a m x'ene minus m, som er divideret med 1 plus c gange e i minus a m x'ene. Og så minus. Selvfølgelig. Godt. Dernæst kan vi se, at udover at vi har f af x her, har vi også f af x her. Så vi kan skrive hernede, og det bliver meget godt. Alligevel kan vi skrive a gange f af x gange f af x igen, f af x. Vi må bare lige blive rundt til sidst, så passer på den deroppe. Det minus, så vi er med herover, kan vi så se, at der er et plus m og et minus m her, som går ud, og så kan vi se, at der er e her og e her, og c her og c her, og en den går ud. Så det vi har tilbage herover er m. Så kan vi se herop, fordi vores formel heroppe står, som er vores løsning til vores f af x, er y differentieret er lige med a gange y parentes m minus y. Jeg kan sige, her er vores m, her er vores y, her er vores y igen, og her er vores a. Derfor er det løsningen. Nu kan jeg stoppe.